Anders, skal vi have min mad tilbage? Min stjerne stiger stadig. Jeg er snart top helt op. Hvor mange af de der lilla ting? Hvordan vågner man der igen? Jeg vågner bare på et tidspunkt. Eller kommer altså, an på, hvad lemme de er. Jeg vil sige, hans tårbord stiger stadig. Hey, han gider for meget. Prøv at give mig nogle stemberries. Nej, jeg ved, jeg har nogle her. Dem. Hvad er det for nogen? Nå, er det de hvide? Altså, jeg vil ikke give dig mange flere, fordi at du er ved at dehydrere, faktisk. Kan du ikke give mig noget vand, så? Anders, har du ikke en waterbottle? Det virker, det virker! Jeg vågner! Ja, nu dehydrerer du. Åh, tak. Jeg gav lige, at han har noget vand. Godt, det er det. Jeg prøver lige resten af stemmen, Barry. Du vågner lige om lidt. Ja, åh, det går hurtigt nu. Det var fordi, det, du fyldte mine stjerner helt op. Jeg gav dig 5 eller sådan. Jeg giver dig en stemmeberry mere. Ja, jeg har også givet, mig en pæn del. Jeg har givet mig over 20, jeg. Fik 20 på et tidspunkt. Ja, jeg gav dig 5. Jeg smed bare flere ind i dit ind. Forresten. Ah! Det er kvindehad, det der. Nej, det er alle had. Åh, oh, nu er det blødt. Det er lige bare at ramme Camilla. I det er meningen. Det grøn lige forbi over ved at ramme Camilla. Jeg prøvede bare at ramme Anders. Men så flyttede Anders, og så er jeg lige ved at sætte det nice. Guys, hvis I har ikke noget, hvis I har ikke noget væk, så smid dog parasolen, den kan bære det på vej tilbage til basen. Hvad? Det er fordi, så kan I løbe rundt i stedet for. Det er ikke meget, du går i. Det er god idé. Take my loot. Hold my beer. Det er ikke fordi, jeg sidder fast eller noget, men... Men jeg sidder fast. Det er ikke fordi, jeg sidder fast eller noget, men... Men hjælp. Oh. Fight. Jeg har ventet, så jeg lige skal over den. Okay, nu dør jeg snart. Jeg er bare klein. Du måske i en trøje. Der sidder en over min skærm. Der sidder en skulder. Der sidder gennem din skulder op i din torso. Ah, jeg sidder en bare. Den sidder en over min skærm, guys. Ja, den sidder igennem din brystkasse fra ryggen af. Jeg kan ikke se. Kan jeg fjerne den? Ej. Prøv at drop spyd og lægge ned igen, jeg ved det ikke. Pas. Det hjælper ikke. Det skal bare despawn på et tidspunkt. Ja, despawn på et tidspunkt, bare ordentligt. Jeg kan ikke se noget. Herfra går det direkte gennem din skulder. Hvordan? Og Lasse er, jeg kan ikke se noget. Anders, how about you just eat this shit? How about you eat this shit? Hvorfor løber du, Camilla? Oh! Au. Mesterligt. Lasse slag. Du missede ikke, du ramte mig. Ja, det var det. Jeg har ikke noget spyd på mig til gengæld. Det gik i Lasse, er det ude? Ja. Er det det ude på? Hvad? Please let me smash. Ja. Jeg kan lave en sadel til den der skrabbe skildpadden. What? Hov. Oh. En kap. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Nogen, der har fiber på sig. Masser. Ja, lad os kigge på din parasaur. Den har højst synlig. Ja. Hvad level er den der track, det her? Det ved jeg ikke. Ah, shit. Yes. No. Hvad level er du? Du er level 16. Vi kan sådan set godt tage den. No. Hvordan vil du gøre det så? At vi alle sammen angriber den. Med spyd. Yeah. Lad os lige lave nogle spyd. Og kaste dem, for det giver mere skade. Okay, så skal vi bare gå i gang? Jeg skal lave spyd, så jeg er ikke med. Anders, for helvede. Jeg har nogle spyd. Jeg prøvede at få den ud, men jeg skulle droppe noget, for at kunne have den med. Det ser rigtig sjovt ud, at man bare binder sig op, og det bare står. Åh, oh, nej. Jeg er ramt mig. Ah, jeg er virkelig dårlig til det her. Ja. Du tænker på, at det også hedder default, så på et tidspunkt, så, altså, hvis den er for langt væk, og du kaster direkte mod den, spydet det falder jo nedad også på et tidspunkt. Så kaster bare den opad. Det var det, jeg regnede ud lige pludselig. Jeg kan lave 10. Okay, jeg har kun 3 spyd tilbage. Det bliver interessant, det her. Min ah! Den efter dig. Den er blodig. Jeg kommer, jeg har 7 spyd. Hjælp. Jeg har ikke spydt mere. Okay, den er ret blodig. Jeg kommer. Nu løfter mig! Det er teamwork! Okay. Jeg løber i slow-mo, fordi det er badass.
Yay, vi fik den! Ah, jeg nåede næsten. Ellers har du spidden op. Jeg fik en. Guys, jeg er her snart. Wow, jeg fik ét spyd ud af alle de spyd der. Jo, fag. Det er nice. Bedre. Og så tager du bare alt meatet, og så ind i din inventory, ja. Så splitter du den op i alt. Hangry! For eksempel T-Rexen tror jeg taber en tand. Ned igen. Jeg kan ikke huske, hvad Raptoren den taber. Ja? Bedre. Jo, Raptoren taber en klo. Hvad er der bag mig? Ham. Nå. No. Nå, no, bare ham. Alle de bokser, der var sådan. Jeg troede, jeg var ved at blive slået ihjel eller noget. Ja, Anders. Farligt. Lasse. Ja, ja, Lasse. Du er Anders. Det var ikke... Au! Det var pænt, hey, for Helene. Du lavede mit ting. Selvom det faktisk ikke engang var ikke Anders, der gjorde noget. Det var fristen, Anders. Du står og lyser op i mørket. Du er allerede stjålet. Au, hvorfor skød det mig? Du har stjålet mit skin, Anders. Der var nogen, der slog mig. Det stod bagved mig. Ja, det var Lasse. Kan du ikke se det? Spid vender den vej, du stod. Altså vender... Jeg kan ikke se spidet. Nu har jeg skudt jer begge to. Au. Justice is served. Helene, du kan også trykke på, du kan også trykke på K, så kan du se det i third person. Er det, eller noget, det er noget, det er K, man klikker, okay. Det er noget, okay. Nej, det er, K, det er sådan, det er noget, man kalder en K-mode. Du styrer rigtig dårligt, når du er deri. Anden grund, så er jeg ikke third person. Se, hvad skin du har taget på, og så videre. Ja, det kan også være en der er poker en pil ud af brystkassen på mig. Det var ikke mig, der skød den. Ja, nu kan jeg lave pil. Hey! Og skal også noget ud og grinde noget mere. Au! Helena, jeg har skudt den i nakken på dig, og den peger ud af dit ene øje. Det er så åndssvagt ud. Jeg har ikke så meget liv lige nu, så vil du ikke helst lige... Jo. Giv mig en chance. Wow. Jeg spød lige gennem fjeset på dig. Vi skal bygge et tag. Vi skal bygge et tag, det regner. Regner, det gør det tit. Bare sig til, når det regner rigtig kraftigt, kan du ikke se noget, som er foran dig. Man kan se Anders, fordi han... Hvad ramte jeg? Ingen. Nå, hvad gør? Næh, du ramte ikke nogen af os. Jeg skød bare sådan op i luften, så ramte jeg et eller andet, så jeg. Var der hitmarker? Ja, jeg fik en hitmarker. Du ramte ikke nogen af os. Jeg vil sige, at der er en døbe resten af dig. Ude i landet. Har du ramt en fisk? Tror jeg. Pas. Jeg skød bare sådan her, sådan puh, ud i luften mod i campen, godt nok, bare for sjov. Så ramte jeg et eller andet. Det kan være, at du har skudt over, og så ramte et eller andet ud i vandet. Meget godt ramt den alligevel. Det ryster. Sigter du på dine must-chops? Nej, jeg kigger bare med min bu i hånden. Ikke dig, det er ikke en must-shop, det der. Nå. Jeg sigter. Rundt. Au. Hvem kunne det dog have været? Jeg ved det ikke, jeg var jo bag den her, så det kan jo ikke have været mig. Au! Hvem hvor skød du på mig? Det var ikke dig, jeg sigtede efter. Hvor skød du på mig? Ja. Hvordan missede du mig, Anders? Du stod lige foran mig. Hallo. Ah. Jeg lyder så glad, når du løber. Jeg lyder mere træt, vil jeg sige. Det er bare fordi, jeg er tyk og sidder ovenpå den. Fordi jeg er tyk. Det sagde du, ikke jeg. Du kan ordne i den. Hey, hyggelig. Okay. Næh. Der er et sted, jeg lagde noget blind. Jeg kan godt lide, at det vi mangler mest af, det er rent faktisk sprøget min. Jeg kan godt lave narkotics. Ja. Jeg har lige lavet en hel masse. Forresten, alt trækul, husk at gemme det. Vi kan lave krudt ud af det senere. Ja. Gunpowder! Ja, det skal du bruge til at lave guns. Bare lige for at putte noget der. Eller jeg har ikke set på klokken for nylig. Yeah. Oh, yeah. Ja, det er sent i nat. Kan I ikke se det? Hallo, det regner. Så kunne det være, at vi skulle til at gå i seng, måske. Det lever.
Okay, lige stille. Lige stille. Jeg tager... Ja, jeg skal nok tage... The grab bucket! Det er min bud. Hey, jeg har prøvet at tage grab buddy. Jeg har prøvet at tage den af dig. Derfor I... Prøv at trykke X. Gør lige nu bare blive med at kravle rundt, efter jeg har fjernet den for sådan... Jeg har fået en ny bolas. Ja, men ja. Jeg skal bare arbejde i morgen, så jeg kan godt. Ja, samme her. Skal vi bare lige bygge nogle væg hurtigt på alle sammen her, og så bare lægge os inde i den? Nå ja, den her server, jeg har jo tænkt mig at lade den være online hele tiden. Netop, så vi bygger bare lige hurtigt et par væg. Okay, jeg tror ikke vi alle sammen kan ligge derinde. Jeg tror vi skal bygge nogle foundations også. Og vi kan bare ligge ovenpå hinanden i en bunke, det gør ikke noget. Jeg har haft det. Jeg har lavet det. Hvor mange? 4. For fuck. Okay. Anders, jeg skal du skal ikke lave 4 væg. Du skal jo lave en døråbning og en dør. Vi skal også kunne igen. Jeg har lavet dør. Ja. Åbning. Kan vi bare alle sammen være herinde? Og vent. Men Anders, jeg bygger mere. Sid fast. Og tag det bare overrated. Den der kasse er i vejen. Den så der tag her. Ting, der ligger, i og smadrer dem. Vi har nok kasser. Ja, vi har. Vil du hvor der er døren, Lasse? Der, bag dig. Har du døren? Nej. Jeg havde tænkt mig at lave døren ud. Det var du holder bare E inde, og så trykker du sådan der. Når du vil lave en dør, hvor de andre står. Der er en, der hedder Demolish. Okay. Og så giver den der 50% af ressourcen, du har brugt til at leve. Nå, Anders, nu du har sat den der. Det var det, jeg sender. Hvorfor har jeg en lort i min inventory? Hvorfor har jeg en lort? Nå, vi skal vel have en døråbning på et tidspunkt. Ja, ja. Den er noget tage. Jeg har en døråbning. Så sæt den på det eneste sted, hvor der mangler en væg. I der væg. Moshoppen står bare der. Luk mig ind. Gør lige, du har kaldt den Willy. Sæt op den, det er en hund. Hvem har lavet døråbning? Det er Anders. Nu har jeg en døråbning i overskud. Skal vi bare bo en lang gang? I protest laver han en anden en. Har du overvejet at bygge ned i siderne, så vi ikke bare kommer til at bo i en lang gang? Nej. Okay. Nej. Hvordan laver man? Jeg har lavet 2 styk tag. Super, vi skal bruge 3, men jeg har lavet vores hus. Hey, jeg har lavet 1. Vi skal lave 4. Du har lavet 4 foundations. Du skal have 4 styk tag. Jeg har lavet 1 tag, så vi mangler kun 3. Ja, nu er du begyndt at blive lag. Nej, hvor hyggeligt. Det er slet ikke sådan indlukket overhovedet. Der er lavet til loftet, ja. Du skal prøve at se et af vores andre gæmpe. Hvis det kun var en væg høj, ikke? Lasses karakter var så høj, og så stak hans hoved ud over. Han kunne ikke komme igennem døren. Fedt. Så skulle han bukserne og give dem døren, det var sådan lidt. Jeg skulle lige til at gå til den side, der er mange væg. Der mangler et tag. Yeah. Jeg kan ikke lave mere. Har I sørget for, at der er mad i inventoryen på jeres teams? Nej, men Joachim havde et eller andet på, at de havde. Sådan så det ikke døde. Fordi der kiggede jo en uge, før jeg var på, og der var ingen af dem døde. Ja, det er jeg altså ikke sådan. Jeg laver et tag. Med ham, så vi også skal jeg få tror det. Ikke, jeg tror ikke, der har taget nogen af mine settings på, så jeg skal lige nok kigge på settingsene. Ja, det var mere fordi, så skal vi nok have skaffet den, fordi så gør det ikke noget, vi ligger på endnu. Så dør de ikke bare på grund af det. Okay. Mine har været for rigtigt. Altså, vi mangler et stykke tag. Jeg har et tag. Men vi kan sagtens bare logge på selv også og spille, ikke? Jo, fordi jeg har tænkt mig at lade den være online hele tiden. Sådan. Okay. Men der er noget, vi lige skal teste. Det kan vi faktisk allerede. Hvis vi alle sammen går ind i huset her, så tester vi det med det samme. At jeg logger lige ud af der, hvor serveren den er. Nå, men nu, jeg har haft Minecraft-server på et tidspunkt, og der var, når jeg logger ud på der, hvor serveren var, så kørte den videre. Det var bare der, hvor jeg kunne lave indstillinger. Ja, det tænker også, det sådan, det fungerer.